Hej Anna, her er som lovet de 3 ting, jeg godt kunne tænke mig, at du arbejdede videre med i forbindelse med din ryg, så din hæl forhåbentlig kan blive hurtigt god igen. 3 simple ting, og det inkluderer et kosteskaft, 2 af øvelserne, og jeg kunne godt tænke mig, at du lavede dem lige efter du har lavet Dr. Eric Goodmans øvelser, så din ryg den er modtagelig over for yderligere bevægelser. Så ting nummer 1, bare være simpelt kosteskaft på skuldrene, og så egentlig presse dig ud til yderlighed i sidebøjninger. Hvor du bare med den her hånd, der er nederst, den her over, presser dig ned, og her presser dig ned. Pas på med at ville for meget, men lyt til, hvad kroppen siger, og ud og skub til det kærligt. Lav 15 til den ene side, 15 til den anden side. Ting nummer 2, det er en kajakroning med kosteskaft på skuldrene. Så det er sådan noget her som det her, og hvor du bare kommer ud og hilser på alle de der yderligheder, som kroppen og ryggen den kan. Både kajak den ene vej og den anden vej, så du bliver god og smidig i noget kajakroning. Brug måske 1,5-2 minutter på det, så du får den smurt godt. Ting nummer 3, ned og ligge på maven, som jeg viste dig også forleden. Foden mod modsatte hånd. En rotation i overgangen. Så del af ryggen. Øverste del af ryggen er lidt helt ned fra bunden af. Lav sådan 15 til den ene side, 15 til den anden side, så du får arbejdet godt og grundigt ud i yderlighederne. God sommer, og vi snakkes ved på den anden side.